Nå, okay. Det vigtigste er, at du skal bruge de her heroppe på menulinjen, den blå, og ikke de her faner hernede, som ellers lokker, som hedder tekstopgivelser. Men jeg tror ikke, de virker. Så heroppe er der links, den skal man tage, og så skal man sige KMD Web Services der, og så får man den her side med de tre blå og de tre grå. De grå er ikke aktive, de tre blå er aktive. Så skal man vælge KMD skole tekstopgivelser. Og så kommer du til Unilogin. Jeg bruger min, og det giver mig adgang til mine klasser, selvfølgelig ikke dine. Så logger jeg ind. Godt. Ja, så har jeg dansk. Det er ligesom den liste, du har set, mine danske opgivelser. Og så har jeg adgang til mine fag i engelsk i 9. S. Dem har jeg faktisk heller ikke tastet den endnu, men det gør jeg her. Så skal man bare oprette en ny, ikke? Eller jo, redigere den linje. Og sige, hvad man vil skrive ind, og så siger man OK. Og så opretter man en ny, og så videre, så videre. Ja, prøv det, og se om det virker.